For mange år siden, der var Gitte Kjær, hun var redaktør på Børsens erhvervssider, og man var utrolig imponeret af det, hun kunne finde ud af med jubilæer, med fødselsdage, og virksomhederne, de sendte informationer i lange bane, og de kom så i Børsen. Gitte har også skrevet forskellige jubilæumsskrifter for store erhvervsvirksomheder, og det sidste skud på stammen, det er blevet en bestseller, det er Mor på nettet. Og da jeg så den bog, så fik jeg den geniale idé at lave et tv-program. Og bogen, den er simpelthen sådan, at jeg kan finde ud af den, og det vil sige, med sådan åbner man, sådan starter man osv. Det er helt forbundet af. Og det er meget relevant, fordi nu skal alle mennesker kommunikere med det offentlige over nettet. Og derfor er det her en fantastisk udsendelsesrække, vi har med Gitte Kjær. Hun er indviet i at stille op og fortælle og gøre det sådan, at alle forstår det, og så jeg også forstår det. Vi er nået til kapitel 5. Hvad sker der? Og det er jo ret positivt, for det handler om, hvad man kan gå i byen og opleve. Men først så kan man opleve det på nettet, fordi det er blevet så smart nu, at man kan finde så godt som et hver eneste arrangement på nettet. Ikke alene kan man finde det, man kan også se, hvad det koster, og så kan man bestille billet. Og der er meget, meget at vælge imellem. Jeg vil foreslå, at skal man finde noget, for eksempel, hvad sker der i København, så i stedet for at finde en base, så gå ind på Google og så skriv, hvad sker der i København, hvad sker der i Odense, hvad sker der i forskellige byer. Det er den aller, aller bedste måde. Men der er jo nogle store, store, brancher, som har nogle hjemmesider på nettet, man kan gå ind på. Og jeg kan lige nævne nogle af dem. Den ene, den allerstørste, det er www.kulturnaut.dk, og vi skal nok lægge adressen. Og så er der en rigtig god en, som også kan anbefales, og det er www.indexa.dk. Så er der en, der hedder netop nu, www.netopnu.dk. Men det er lidt gammeldags med det der www. Man kan undvære det, hvis man vil. Og så er der, hvis man skal til København, så er der Visit Copenhagen, Copenhagen. Og så er der en særlig en, hvad sker der i byen for fattigrøv? Og den kan jeg bestemt anbefale, selvom man ikke er nogen fattigrøv. Fordi det er nemlig så godt som alt, hvad der er gratis eller næsten ikke koster noget. Går vi så videre, så kan vi se, så er der her, så er der koncerter. Der er livekoncerter, www.livekoncerter.dk. Og så kommer vi hen til www.billetnet.dk, ikke at forglemme. Og så er der en meget spændende en, der hedder www.naturcenterfosdalen.dk. Hvad sker der? Som har forskellige billeder med årstiderne. Jeg har prøvet at gå ind på og finde ud af, hvad der sker. Fordi jeg har prøvet de der succeskriterier og finde ud af, hvad der sker i København i næste uge på Det Kongelige Teater. Og der fandt jeg en ballet, og jeg fandt et teaterforestilling. Og nu kommer der noget meget spændende. De har lavet det sådan på Det Kongelige Teater, at man kan tage sin iPhone med. Man kan simpelthen, eller hvad man har af telefon, hvor man kan fotografere. Og så kan man få en særlig billet, og så kan man sidde der i mørket på en anden vis plads. Og så for et par hundrede kroner, så kan man sende. Og så kan man sende hjem til familien. Og familien, de kan jo putte billedet op på en stor skærm, eller de kan putte det på fjernsynet. Og det er et eksperiment, og det er meget, meget spændende. Det Kongelige Teaters hjemmeside er nok en af de flotteste i hele landet. Og det er utroligt, hvad man kan få at vide. Og hvis vi nu prøver at undersøge, hvad der sker i næste uge, så inden for skuespil og inden for ballet, så er det grupperet, sådan så man kan gå ind. Og man kan også se selvfølgelig dagen, hvor skuespillet bliver opført, men man kan også se, hvor det er, fordi nu er der jo efterhånden kommet så mange forskellige scener, og man kan se prisen, og så er det ganske nemt at bestille bagefter. Altså man går ind på de forskellige grupper, og så kan man bestille. Men man kan også danne sig et overblik over, om der måske er noget, som man synes er morsommere at se senere på sæsonen. Men så kan man jo stadigvæk, selvom det ikke handler om nettet, så kan man jo gå hen og stille op i sidste sekund og få det hele lidt billigere. Så har jeg også lavet en særlig prøve med Ensemble Authentia. Ensemblet, det består af to personer, altså et grundelement, og
Den ene af dem, Falcone, han er en fremragende fotograf. Han er helt fantastisk. De har lavet nogle videoer, der er så smukke, og det kan man se på deres hjemmeside. Der er dans, og der er musik, og man kan også se, hvad de har lavet på Kronborg. Og man kan endda købe noget af det, og det kan man gøre på deres hjemmeside. Man kan både købe deres musik, og man kan også købe deres videoer. Og det er meget, meget spændende. Blandt andet har de også optaget nogle videoer med det gamle Copernicus-orgel. Og her der hører vi lyden fra Line Langballe og Roberto Falcones lille video. I kan godt starte fra en ende af og høre alle videoerne, for de er så smukke. Og I vil give mig medhold i, at Falcone er en af landets bedste videofotografer. Før i tiden var det nødvendigt at indfinde sig på museerne rundt i landet. Sådan er det ikke mere. Måske bider de sig selv i haserne ved at gøre det, som de forskellige museer har gjort. De har nemlig lagt nogle vidunderlige videoer ud på internet, og de har gjort det, at de har lavet en gennemgang af samlingerne. Og man kan simpelthen, hvis man skriver på Google, hvis man skriver museer, så ryger man direkte derind. Og her er det selvfølgelig Nationalmuseet, som har det allerstørste og flotteste udvalg. Men gå ind på museer, og så prøv at gå på museum på nettet. I kan sidde hjemme i stolene og se det hele. Det er altså en stor fordel. Og så til sidst, hvad har vi her? Jo, find en koncert på Store Vega. Der er jo Store Vega og Lille Vega i København, og det gør man ganske nemt. Og der vil jeg foreslå, i stedet for at bruge en af de store baser, bare skriv på Google, skriv Store Vega, så ryger I direkte derind. Og det var så nok for i dag, og jeg håber, I alle sammen vil gå på nettet og se efter nogle fornøjelser. Og jeg håber, I vil få fornøjelserne live og komme rundt i landet og se, hvad der sker. Næste gang, der skal vi til kapitel 6 i bogen Mor på nettet. Og det hedder Læs og lyt på nettet og send sjove postkort. I Mor på nettet, der har vi lavet det sådan, at efter hvert afsnit, der er der nogle spørgsmål. Og vi har kaldt dem succes. Succes 1, 2, 3, 4 og nogle gange 5. Og det går ud på, at man skal løse en opgave. Og det tager lidt tid. I skal ikke blive forskrækket over, det tager lidt tid. For det gør det egentlig også for mig selv. Jeg har lige prøvet at lave den igen. Og så kan man krydse af. Og man kan gøre sine notater, der er sådan, så man kan lave en lille gul seddel, så man kan lave notater. Og jeg vil råde jer til at gøre det, fordi man glemmer simpelthen, hvordan man er kommet ind på en side i løbet af et sekund. Og så er der jo også det, som nogen bruger den til. De bruger den til at vise til deres børn og deres familie, måske deres ægtefælle, at nu har de altså bare passeret den grænse, nu er de kommet forbi det kapitel. For nogle år siden, der var der en iværksætter, der ville lave noget, der var ret nemt. Han købte en bakke tomater, en agurk, noget frugt, og så lavede han en opskrift og begyndte at sælge det under navnet Ret Nemt. Det er god. Og i dag, der får han paller med grøntsager og med frugt og rigtig, rigtig meget kød og rigtig meget fisk. Og det får han rundt omkring fra. Vi har været på
fiskeauktionen i Gilleleje. Vi har været på Grøntorvet klokken 5 om morgenen, og vi skal ikke pive, fordi de har åbent 24 timer i døgnet, hvor de har træholdsskift. Og til sidst i udsendelsen, der skal I møde en familie, der bruger ret nemt og er meget, meget glad for det. Og så kan man sige, at det er faktisk en god øvelse for børnene at stå og læse opskrifterne og blive lidt inspireret og måske ovenikøbet være kreativ og lave en lille smule om. Men det er meget nemt. I skal allerførst møde iværksætteren, der for mange år siden fik en rigtig god idé. Claus, din første ordre på tomater, hvor mange var det? Oha, det var godt nok ikke mange. Det var sådan en latterlig lille mængde, synes vi jo i dag. Altså, men det hele starter jo småt inden, og det skal det også være, inden det kan blive stort. Nu ryger der nogle tusind igennem på en uge. Og i dag der fylder jeres varer på Grøntorvet rigtig, rigtig, rigtig meget. Ja, det der er blevet synlige mængder, og det er jo så noget, vi glæder os over her, at vi kan både på Grøntorvet og hos fiskehallen og hos slagteren og så videre få samlet en helt masse gode råvarer her, som vi kan lægge ned i vores kasser her til middagspakkerne til kunderne, sammen med opskrifterne, som ligesom er det hele omdrejningspunkt for alt det, vi laver, ikke? At det er, at det er opskriften og de ting, de gode ting, der hører til, de forskellige spændende retter her, de kan blive samlet mange forskellige steder fra. Nu har jeg glemt, hvordan var det, ideen startede? Jamen, det er udsprang egentlig af den praktiske hverdag, som mange travle mennesker har, at vi vil gerne have noget mere spændende mad, og vi har en masse opskrifter, og har dem også stående derhjemme, men vi får ikke brugt dem. Vi har bare for travlt til lige at få lavet andet end de sædvanlige faste travere. Og det er jo så det ret nemt, det kunne tage hånd om ved, at vi så sagde, at her, internettet har nogle nye muligheder, der kan vi sende opskriften ud, så folk kan se nogle spændende muligheder her. Og så kan vi sørge for at købe det hele ind, samle det hele på en rigtig god ret med nogle gode råvarer, og så levere det hjem til døren. Så man kan komme over den hurdle, det er at få lavet en madplan, eller få købt alle de her mærkelige ting ind, som ofte kommer i spil, når man skal have noget mad, man ikke lige er vant til at lave. Og de opskrifter, du taler om, man har stående derhjemme, der skal man bruge en liter specialolie og special eddike og så videre og så videre. Og det, der er det geniale ved jer, det er, hvis man skal bruge 3 centiliter et eller andet, så er det med i kassen. Det er nemlig rigtigt, og det har vi jo sat en ære i at sige, at vi skal sørge for, at du får både det, du har brug for, men at du også får det i de afpassede mængder. Altså både de eksempler, du nævner, eller det, som rigtig mange også støder ind i. Jamen, så skal der lige bruges 2 kviste dild til en opskrift. Fint nok, yes, og så skulle du købe dild for 20 kroner. Nej, det skal du ikke her. Der kommer de 2 kviste, du skal bruge, og så har du ikke noget spild. Og det er jo, kan man sige, godt også i disse tider, hvor man taler om det miljøvenlige her. Der er det altså, der er ikke noget spild her. Hvem er det, der laver jeres opskrifter? Jamen det har vi faktisk entreret med mange forskellige om. Madskribenter, kokke, nogle af dem er også kokke af uddannelse. Nogle, som har udgivet kogebøger også, og flere af dem er også kendte, men dem har vi så valgt at sige, men det er ikke deres navne, vi skal sælge det på. De laver det i et tæt samarbejde med os, og vi vælger flere forskellige, for også at få forskelligheden frem, fordi at vi vil gerne sikre, at der bliver mest mulig variation til vores kunder her, så man hver uge kan se frem til nogle nye spændende oplevelser. Men problemet med kokke er jo, at de har 7 pander, 7 kasseroller, 7 gryder, 1000 smagsskærer. Helt rigtigt. Og den går altså bare ikke her. Det er også derfor, at vi arbejder ikke sammen med hvem som helst. De skal være indstillet på, at vi dikterer her, at det her skal være nemt, og at der ikke skal være en kæmpe opvask bagefter. Det er faktisk sådan, at kravet, kan jeg godt afsløre, når vi beder nogen om at hjælpe os med udviklingen af opskrifterne, det er, at der højst må være 3 krydder og pander i brug. Så slut derefter, ellers så bliver opskriften forkastet, fordi at, ellers så er det jo ikke ret nemt. Altså, det siger sig selv her, at det skal være nemt at slippe for indkøbet, kunne man sige. Det er nemt, at man har fået det hele, man har opskriften og sluppet på madplanen, men hvis man så står med en kæmpe opvask, så er det jo ikke nemt længere. Så den stakkels mand skal stå og vaske op bagefter. Det er jo det, eller hvem det nu er. Det er meget sjovt, du siger det med manden der, fordi vi har faktisk hørt fra en del af vores kunder, der siger, yes, nu er manden begyndt at gå i køkkenet, efter at der er kommet sådan en pakkeløsning her ind ad døren, fordi det er, tror jeg nok, noget, der så i hvert fald mange steder tiltaler manden i husstanden, at han nu kan få en pakkeløsning, hvor det er til at gå til. Opskriften ligger der, han har alle ingredienserne, også de små ting der, som du sagde før med eddiken og sådan, det ligger der klar til at gå til. Og så,
og så kommer der godt resultat ud af det, det er vel at mærke også, selvom man ikke øver. Men er det ikke sådan, og har det ikke altid været sådan, at når der skulle lave sådan noget specielt mad, så var det manden, der gik ud i køkkenet og stod og rode og regerede, og så spurgte han i gang med, hvor har vi noget olie, hvor har vi noget salt? Og det er der nok et græn af sandhed i, men det er typisk, som vi hører det i hvert fald også, at være så, at manden han er så kommet til gryderne i weekenden. Altså, nu handler det jo om hverdagen her. Vi har alle sammen en travl hverdag her i Danmark, og det er også der, hvor manden godt kan have en rolle at spille i køkkenet, så, fordi det kunne også godt være, at fruen derhjemme så også havde travlt. Ikke? Ja. Er det til en dag om ugen, eller er det til 7 dage om ugen? Godt spørgsmål. Ja, fordi vi har valgt at gøre det sådan, at det er helt fleksibelt. Netop fordi, at travle mennesker, man ved ikke lige, hvor meget man er hjemme og sådan, og måske i den ene uge har man brug for den hurtige hjælp her til 2 dage, så tager man det til 2 dage, og i næste uge, der er man meget hjemme, og så tager man måske til 4 dage. Altså, der har vi har valgt at gøre det sådan, at man kan helt fleksibelt bestemme til, hvor mange dage man vil have mad. Jeg har hørt om nogen, der har givet et gavekort, så de bare fik en gave, en pakke, sådan en bare et par gange der, ja. Og så er de blevet afhængige. Jamen, det glæder mig, da jeg hører, at du også har hørt om det, fordi at, det er jo faktisk lidt det, der også ligger i, at vi kalder det middagspakker. Navnet på produktet her, det kommer faktisk også med inspiration fra kunderne, der sagde, jamen, når vi pakker sådan en kasse op fra jer, det er lidt som en gavepakke. Altså, men der ligger de her spændende ting ned i, så jeg kan gå i gang og se, hvad det er for en pakke, jeg pakker ud her, og hvad jeg skal lave. Så ja, det er den oplevelse, kan man sige, som ligger i det her. Den kan godt være afhængighedsskabende faktisk, glædeligvis jo. Hvordan løser I det med varme ting i den ene side og kolde ting i den anden side? Jamen, vi har jo den udfordring, at vi skal selvfølgelig med vores kasser her leve op til, at der er køling til de varer, der skal være kølet, og så er der visse andre varer, der ikke tåler lige så lave temperaturer. Det har vi så meget gennem årene også afprøvet her med, hvordan vi kan med køleelementer i kasserne sikre, at temperaturerne overholdes, og vi har kørt mange forsøg også med temperaturlokker i kasserne, der måler det på forskellige udendørstemperaturer og med forskellige placeringer i kassen. Så det er der fuld styr på, så vi virkelig har en meget, meget, meget lav reklamationsprocent. Hvornår kommer I ud med varerne til familien? Jamen, det gør vi inden spisetid, kan man sige. Vi kommer over hele landet, og det er sådan, vi lover, at vi er der senest kl. 17, så man kan gå i gang med at lave en aftensmad, som kan stå på bordet allerede kl. 5:30 for den sags skyld. Og det gør vi så på forskellige dage i ugen, afhængig af, hvor man bor henne. Og så er der nogen, der er så gode venner med jer, så der laver I prøvepakker med blandt andet med øl. Det er rigtigt. Vi har sådan teamet op med nogle forskellige andre små og mindre virksomheder rundt omkring, og blandt andet Hornbier, som så laver nogle rigtig, rigtig gode øl, og vi sælger sådan nogle smagkasser, som man så kan købe hos os her, og sådan har vi også lidt. Man kan købe lidt vin til, hvis man vil flotte sig lidt, så det er også lidt, vi sælger ved siden af. Så. Men er det kun mad til aftensmad, eller er der også grøntsager med, så med det sunde? Jamen, man kan sige, der er de grøntsager med, der skal i retterne til aftensmaden. Men du tænker på frugt, æbler og pære? Det frugt har vi afholdt os fra. Vi har sagt, at vi koncentrerer os om at lave den gode aftensmad, og hvad der tilhører af ingredienser i de forskellige måltider. Men kun det, kan man sige. Altså, vi har forespørgsler både på morgenmad og frokost, og hvad ved jeg, mange andre ting. Men der har vi valgt at sige, nej, vi koncentrerer os om at lave udbuddet endnu bredere, og det har vi så virkelig udvidet igennem årene her også, så vi nu er oppe på at have 10 forskellige retter på menuen hver uge. Og det kan man sige, det er så udfordringen her for os at sige, men vi vil hellere levere spændende, endnu flere spændende retter, som man kan vælge imellem, så vi er sikre på, at vores kunder kan finde noget, de kan lide. Hvad gør de stakkels mennesker, der bor oppe på 5. salen med den belage, der følger med? Jamen, de får hjælp. For det første, så får de leveret det hele. Alle kasserne deroppe, vores chauffører, de slæber det op på 5. sal, så står de ved døren der. Så, og det andet er så, at når de så skal have leveret, så sætter de tomme kasser ud, fordi vi tilbyder, igen også af hensyn til miljøet her, så tilbyder vi, og selvfølgelig også, fordi det skal være ret nemt for kunden, så skal de kunne slippe for at skulle skille sig af med de tomme kasser. Så dem sætter de bare ud, og så kommer vi, tager chaufføren dem med, når vi kommer med en ny levering til dem, og så tager chaufføren kasserne med tilbage, og de ender så her og bliver vasket, så desinficeret, inden vi så genanvender den.
Havde du drømt om, det ville være så stor en succes, da du i tid fik den geniale idé? Jeg drømte om det, men jeg har ikke turde regne med det, sådan, men, fordi det var jo helt nybetrådt land her. Altså, produktet havde ikke engang navn dengang. Vi skulle jo finde på, hvad det skulle hedde. Altså, så på den måde kan man sige, så havde jeg da en drøm om det, og det har været vidunderligt her og sådan, at se det så vokse og brede sig ud i landet over og høre de gode reaktioner, de dejlige reaktioner fra en masse kunder, der har fået nogle gode oplevelser her. Men det må også være sjovt for Michael på Grøntorvet og levere en kasse tomater til dig, og halvdelen har du så smidt ud, fordi der var ikke afsætning, og i dag så er det hele paller. Ja, men det tror jeg da også, og men det var det jo så ikke i starten. Nogle af de vores leverandører her, dem har vi haft længe, og de har så også kendt os dengang, hvor vi ikke skulle have nær så meget, og hvor vi kun kunne fylde en enkelt palle op. Og det tror jeg da også, de har været glade for at kunne sige, men her har de satset på nogen, der har stået distancen, og som de har kunnet vokse sammen med, så vi har skabt mere omsætning hos dem. Så det tror jeg helt sikkert, og det viser jo så også, at vi har en god leverandør der, som har fundet en god kunde, kunne man så også sige. Ikke? Men er det jer, der siger, at i denne her uge, der skal jeg fiske, næste uge skal I have kød, eller får man lov til selv at bestemme? Det kan du tro. Vi bestemmer menuen en del uger i forvejen faktisk, for at kunne sikre, at vi har adgang til de rigtige fisk og de rigtige udskæringer, de rigtige mængder af de forskellige ting. Så en del uger i forvejen får alle vores leverandører, der er både ferskvarer, men egentlig også af, hvad hedder det, kolonialvarer, et bud på, hvad det er, vi skal bruge i cirka hvilke mængder, så vi kan få det ind. Og det er os, der bestemmer den menu udefra, hvad vi har af nye og spændende opskrifter, og hvad der nu byder sig til. Det er jo noget med sæson også, det her i høj grad, at der skal det passe til nu, og den her tid, jamen, så er der en del supper på menuen, for eksempel. Så der er en masse rodfrugter i kasserne, og det er der så ikke på andre tidspunkter over. Så det vil sige, at I skal vide, hvornår det er sæson for kulmule? Det kan du tro. Og det er noget, vi koordinerer meget med fiskehallen i Gilleleje her, som leverandør til os. Hvordan ser det ud her? Og det er noget af det, der er med til at gøre det her spændende, ikke? Fordi selvom vi så har en viden om, at jamen, det er sæson nu, så er der måske lige været blæsevejr, og så har fiskerne ikke landet de ting, de skulle, og så kan vi ikke få alle de mængder, vi skulle, og så skal vi have nogle andre fisk på banen og sådan, og lave nogle feberredninger, fordi vi sætter nær i, at kunderne får det, de har bestilt, og hvis ikke vi kan levere det, at de så får noget, der er mindst lige så godt eller bedre endnu. Er det ikke meget besværligt? Jo, der er meget arbejde i det, men det skal jo være ret nemt for kunden, ikke? Så derfor bliver det sådan lidt for os bagved her. Jamen, så ligger der en del arbejde i det, men det gør vi da med glæde, fordi det er jo det hele, det handler om, at levere noget, en god løsning, en god mad til kunden. Michael, det hedder ret nemt, men det virker utrolig kaotisk herude på Grøntorvet midt om natten eller meget tidligt efter søndag aften. Ja, det skal man ikke lade sig nej. Vi har styr på, hvem der skal have hvad, og orderen til ret nemt har vi allerede fået ind om fredagen. Eller faktisk har vi kendt de retter, der bliver præsenteret i flere uger, så vi ved, hvilke varer vi skal bruge her til mandag morgen, og har fået importeret dem hjem fra Sydeuropa især i øjeblikket. Men der kommer lastbiler, kæmpe lastbiler med anhænger hele tiden, 24 timer i døgnet. Ja, det vil der hele tiden nye varer ind, og det gælder om at koordinere det, så det bliver så friske varer som muligt, så slutbrugeren ender med at få en god oplevelse ud af det. Men hvordan er proceduren, når det er ret nemt, de har haft nogle kokke til at lave sammensætte en menu, så får I en ordre om, at de skal bruge en agurk og to tomater og ellers hvad der er af specialiteter? Jamen, flere år i forvejen, der får jeg så et estimat, hvad de cirka skal bruge af i hvert fald nogle retter, de har sat på til den kommende uge. Og den begynder jeg så allerede om tirsdagen at disponere hjem til. Så vi netop får varer fra Italien og Spanien leveret her natten til i dag, eller måske i går eftermiddags. Og så bliver læst af her, og vi får pakket de varer kørt op til ret nemt til her i morgen. Jeg er vildt imponeret over så mange varer, der er. Det vil sige, at der er rigtig mange forbrugere, der går ind og så siger, det her det er altså ret nemt. Ja, der er, men han har vokset eksplosivt de sidste mange år. Vi har handlet med dem i mange år, og vi kan se en fremgang hele tiden. Så det er noget, at kunderne, brugerne, de kan lide åbenbart. Det må have været meget skønt for jer, ja, at når der kommer en lille kunde, som har fået en eller anden fjollet idé, og så kan vi købe 10 tomater og 2 agurker, og i dag så er det kasser i stedet for styk. Ja, helt præcis.
Claus, som ejer ret ned, han kom en sommer og ind og besøgte mig. Og vi kendte ikke hinanden, og så fortalte han om, at han var i gang så småt. Og det var meget småt. Og så var vi med på ideen og fik hjulpet ham så godt vi kunne. Og så er det altså bare vokset eksplosivt siden og blevet kæmpe stor forretning i dag. Er det alle mulige grøntsager og frugter, som I kan skaffe til ret nemt? Ja, det er det. Hos os er det, leverer vi meget til slutbrugerne og restauranter, og også kantiner og hospitaler og i den dur. Men vi er en del af et større virksomhed, som har egen import fra hele Europa, hele verden faktisk. Helt så langt væk som Thailand, Argentina, Brasilien og Sydafrika og alle steder, så vi har mulighed for at få alle varer hele tiden. Michael, sådan er det 24 timer i døgnet herude på Grøntorvet? Ja, knap så hektisk som det er lige nu, men vores dagligdag hænger sammen på den måde, at nu er vi ved at få læse varerne og kørt ud til vores kunder, og når det er overstået, så begynder vi allerede at tænke på at disponere til næste dag, og så får vi varer hjem løbende i løbet af dagen i dag. I eftermiddag, så kommer der eftermiddagshold, der begynder at pakke op til næste dag. Så vi holder ikke lukket, kun i lørdag nat. Det er den eneste dag, vi har lukket, så kører vi 24 timer i døgnet. Og det er ret nemt for her. Det er bare én gang om ugen. Så er der i løbet af ugen, så er der sådan suppleringsordre. Ja, det, nej, han får faktisk næsten hver dag. Hver dag? Ja, tæt på. Vi kører de tunge varer op om fredagen, også hvis det er noget, han skal bruge til at pakke i portionsstørrelser. Så får han en helt stor ordre mandag morgen, hvor han også har sin store produktionsdag. Så bliver der suppleret op tirsdag og onsdag med varer, og det er også nogle pæne store ordre, der ligger der. Så det er kun torsdag, sådan set, der er en dag, hvor der ikke kommer varer. Det må være svært at disponere, fordi det er jo lidt for dærvelige varer. Man skal ikke fejldisponere alt for meget. Nej, men det er rigtigt, men det er også, jeg har selv været her på torvet i 26 år, så det vender man sig til at have en næse for, hvor meget det er, man skal have hjem, og hvad dage det er, og årstid og sådan i den dur. Så. Hvor stor er svindet i sådan en virksomhed som her? Det skal helst ikke være mere end et par procent, så det bestræber vi os meget på. Men et par procent i en kæmpe omsætning er også meget, egentlig? Jo, det er det. Det er rigtig meget, og man skal selvfølgelig passe på at... Man er også nødt til at have chancen for at have varerne. Det nødder ikke, når man siger nej til kunden, at det står uden varer. Så det er mere vigtigt at være for leveringssikkerheden, end det er, at der skulle være noget svind. Hvordan gør det med sig, når det er, man får varer meget langt fra, som skal være friske og holde sig i 2-3 dage, inden de kommer ud til slutbrugeren? Hvordan med hvad, siger du? Hvordan gør det med sig, så de stadigvæk er friske? Jo, men altså, vi har jo optimale forhold herude med kølerummet på forskellige grader og opbevaringsmuligheder. Og de har jo været lang tid undervejs. Nogle er blevet sejlet op i 3 uger æbler og sådan nogle ting. De er jo stået på kølecontainer og bananer også jo. Og så kommer de herop, og så opbevarer vi dem optimalt. Så er vi først nu. Det er også derfor, vi får varer hjem hele tiden løbende. Så vi ikke har dem stående for lang tid. Vi omsætter vores varelager 1,5 gang i døgnet. Michael, nu er du stået stille i et øjeblik. Alle farer rundt. Hvordan har du det med at stå stille? Det er uvant. Det er jo godt at se, at der sker noget bag ved mig og rundt om os. Så er der gang i butikken, og det er det, der er vigtigt, jo.